The A1 Recording. Jeg overtager de horny damer uden at spille fucking gangster. Holder det fly, så du kan kalde mig tårnspringer. Jeg leverer lækkerier, så længe jeg stadig lever. For jeg kreerer det sort på hvidt, ligesom salt og peber. Jeg realiserer min kreative delikatesser. For min retorikken skaber delikate finesser. Det er kun verbale, formidable ekskrementer, der tæller. Som en gal matematisk professors talenter. For jeg bruger kun nutidens toner. Så fuck at hænge sig i fortidens frustrationer. For alt det negative, det gør mig kun depressiv. Det handler kun om at leve for evigt tid i det her liv. Jagter alt, hvad jeg på forhånd har planlagt. Og nakker kun de bitches, der ligger langt over standard. Jeg har jo sagt, at jeg er en pæm bag ståse. Åbner dig på få sekunder. Tiltrækker alle de runde trunder. De ligger så frivilligt ned og bøjer benene til siden. Og så stikker jeg min dolk ind i skiden. For heffer, brap, du slipper ikke for mig. Jeg svær undgår at høre, som når din bitch hun kommer. Jeg stormer frem og skaber det rene vanvid. Jeg er en dræbende galning som orkanen Sandy. Så kan I kalde mig en ligegyldig ufattelig latterlig faggot, hvis I gerne vil smage på alubattet. Lander stort med et brag og ligger lort i din favn. Og kommer tungt over dig som jord på din grav. Bæller de shots og hælder den sidste pilsner i mig. Og går på scenen i håb om at procenterne virker. Mit kyniske ordsprog er ren perfektion. Og nej din idiot, jeg har ikke lært det af nogen. For sjolder man skal have et lem. For man har nok så til at lege med en pimp. Der har været i gamet siden 98. Så gå hjem.